Krisen kradser, og der er 2 veje at gå. Skal vi spare os ud af krisen, eller skal vi arbejde os ud af krisen? Jeg har valgt den vej, jeg vil. Jeg vil skabe vækst gennem investeringer, og så vil jeg arbejde mig ud af krisen. Det skal ske i 4 trin. Allerførst skal vi have fremrykket nogle af de offentlige investeringer, vi alligevel står for at skulle udføre de kommende år. Renovering af folkeskoler, ældrecentre, renovering af kloaknet med videre. Ting, der skal gøres, lad os få gjort dem nu. Så skal vi investere i uddannelse og forskning. Det vil sikre økonomien langt ud i fremtiden. Vi skal skabe flere jobs på de globale vækstområder. Områder, vi allerede nu er langt fremme i skoene på. Det er vedvarende energi, det er velfærdsteknologi og lignende. Og så skal vi alle sammen, når vi om nogle år kommer til at mangle arbejdskraft, arbejde en lille smule mere. Det sikrer vores velfærd, også i fremtiden. Mit navn er Michael Buch, og hvis du bor i Nordsjælland, så stem personligt på mig ved det kommende folketingsvalg.